Martin Bjerregaard, du står her, og du står midt ude i, hvor der er, altså, der sætter op til at være en sådan hjemløs sekvens her. Hvordan ser du det i forhold til sådan Københavns boligsituation? Jamen, det er jo tydeligt, at en storby som København også tiltrækker hjemløse, fordi mange af de hjemløse, de vil godt kunne skjule sig i storbyen. Man er meget udsat, hvis man bor i en lille by, hvor alle og enhver kender en. Så derfor har vi rigtig mange hjemløse i København. Okay. Og det, der er her, synes du, det er noget, der kunne minde lidt om det, der var i København, eller er det sådan lige at sætte det på spidsen? Nej, det er det jo ikke. Altså, det her er jo en mediebegivenhed, ikke? Og jeg synes, det er rigtig godt, at vi har den her internationale dokumentarfestival, hvor der vises film alle mulige steder. Det er ret flot tænkt, at det netop også ikke bare er biografen, vi går ind, men når man bruger dokumentarfilmen også rundt omkring forskellige steder i byen. Man kan jo sige, at det er en lidt våd og kold novemberdag, og derved passer det måske også meget godt til filmen. Det må man sige. I forhold til Frankrig, hvordan, og som den her film jo handler om, hvordan ser du så København i det billede? Nu har jeg jo set filmen, så jeg ved ikke, hvad den vil vise, men jeg kan i hvert fald sige, at vi prøver at gøre noget for de hjemløse. Altså, vi har herberger både for dag og for nat. Jeg er ikke sikker på, at vi er nok. Vi er også meget glade for, at vi har et projekt som udenfor, som nu også kommer med noget mad her i dag. Fordi de gør det, at de også tager rundt og ved, hvor de hjemløse er, og kan give dem en ekstra hjælp, hvis de trænger til det. Og vi ved jo godt, at der er ganske mange hjemløse, som også har psykiske sygdomme. Og det vil sige, at de ikke altid selv klar over, hvad der nu sker med vejret, eller hvor dårlige de selv er. Og så er det en stor hjælp at have sådan et frivillighedsprojekt, som udenfor er. Så du føler også, at det er med til at sætte fokus på både på tingene her, men også at skabe en eller anden konsensus om de hjemløse i København i forhold til resten af verden og i Frankrig? Jamen, jeg tror, det er rigtig godt, at der netop er nogen, der dokumenterer den situation, som hjemløse er i. Og altså, sidste sommer, tror jeg, det var, eller også var det her i sommer, der havde vi hjemløse fodbold, hvor de hjemløse var i en anden funktion, og det foregik ind på Rådhuspladsen, og det var også en måde at kaste lys på deres situation. Så jeg synes, det er rigtig godt, at vi i København kan have en begivenhed som denne her. Og så kan det selvfølgelig også få mig som overborgmester til at tænke over, om vi kan gøre noget mere. Mere siger jeg tusind tak for det. Velbekomme.